Godmorgen, Sigurd. Morgen. Står her på første dag på Alpin. Ja. Hvad forventer du af dagen? At vi kommer ud og oplever nogle fede ting og finder ud af, hvordan han står på ski. Og at det bliver en kanon dag i morgen, fordi vi låser ned hele natten. Så det er i morgen, det hele det kommer til at kulminere. Ja. Rabbi Ravel står her med Lars på første Alpin dag. Lars, hvilke forventninger har du til dagen i dag? Jeg håber på, at det bliver en sjov og en skøn dag med en masse udfordringer. Og hvor mange gange skal du ned og bide sneen? Altså, jeg har været en gang allerede, men vi skal helst ikke vise det. Vi vender tilbage. Ja. Helst med et lille crash. Thank you.